Det her det er den 6. film i rækken af 7 med fokus på motivation på formel. Se, igennem mange år har jeg fået lov til at arbejde med nogle af vores dygtigste sportsfolk herhjemme. Det er inden for alle mulige forskellige sportsgrene, fodbold, håndbold, ishockey, badminton, atletik. Og der er nogle ting, som går igen for alle de her sportsfolk. Og det er evnen til at kunne præstere på højst mulige niveau over længst mulig tid. Der er et ord, som er helt centralt for dem, og det er ordet vilje. Ordet vilje indgår også i motivationsformlen. I sportens verden er det sådan, at man er nødt til hver eneste dag at kunne finde og fremfinde en viljestyrke for at kunne flytte sig og for at blive bedre. Det er enormt hårdt, men det er simpelthen bare et must at kunne. Derfor har jeg valgt at bruge masser af tid i sporten og kunne flytte det ind i erhvervslivet. For at se, hvad kan man bruge fra sportens verden og i erhvervslivet. Omvendt kan man også bruge meget fra erhvervslivet ind i sportens verden. Det siger sig selv. Det interessante med ordet vilje og viljestyrke, det er, at det er noget, man skal iværksætte, når man oplever modstand. Det gør man hele tiden i sportens verden. Det er en del af træningen. Det er ikke nødvendigvis det, vi oplever hver eneste dag i vores arbejdsliv. Men når man oplever modstand, så skal man være i stand til at kunne bruge sin viljestyrke til lige at kunne løfte sig ud og op over og komme videre, så at sige. Det betyder også, når man oplever, at ens viljestyrke er tilstrækkelig til at flytte en, så oplever man at få en tilbagebetaling i kraft af overskud, mere energi og større glæde. Og det er i virkeligheden derfor, at vilje har så stor indvirkning på den daglige motivation. Vi kan faktisk også sige, at når vi daler lidt på motivationen, skal vi iværksætte vores viljestyrke for at komme tilbage på det niveau, vi gerne vil være på. Den sidste film i rækken af de her 7 er et helt centralt og vigtigt ord. Også for mig. Det er ordet anerkendelse. Det kommer jeg tilbage til i næste film. Ha' det godt så længe.